Jeg vil sige, at jeg synes, det er et godt nummer, vi skal høre nu. Og Mette, jeg vil godt sige tak, tak til jer alle sammen, fordi I er kommet med. Gider du gå op ved scenen? Jo. Og så skal vi høre noget, der hedder Round the Bend. Værsgo og godt op. Og imens du gør det, så kan jeg da igen nå at sige, at The Asteroids, det er svært, Galaxy Tours album, det hedder Fruit, og det udkom i går. Og her skal vi høre Around the Bend.